Det er Alex. Velkommen tilbage til vores 1.15 Let's Play. Jeg er i Nether for at se, om jeg kan finde... Jeg er ved at samle quartz op og gas til os, og så jeg på mit kort her. Så jeg står lige der, at herover, hvor var det, jeg så det henne? Jeg synes, jeg så et Nether Fortress. Det der, det er det, jeg har fundet. Jeg tror, der er et fortress herover et eller andet sted. Synes jeg herover. Jeg vil prøve at gå over og kigge, i hvert fald, se om vi kan finde det. Og nu har jeg jo, jeg har ikke fundet et andet fortress endnu, men nu har jeg den her Ender Pearl. Så det skulle være lidt nemmere at komme rundt, så vi kom derop uden at ramme ham der. Okay. Jeg kunne godt tænke mig at finde fortress, fordi jeg har ikke fundet noget Nether Ward endnu, og jeg skal bruge det til nogle forskellige ting, blandt andet potions, men også andre ting. Og så havde jeg et raid, jeg havde lavet en ny farm, en wheat farm, og mens jeg lavede den, så kom der sådan en gut med sådan et flab på hovedet, og så skød jeg ham bare sådan ud af banen, fordi når der kommer nogle løbende imod mig, så nakker jeg dem. Og så fik jeg den der curse, eller hvad det hedder, når du har nakket en af dem. Og da jeg så kom ind i mit hus, så har jeg nogle villagers til at stå derinde, og så betragtede den det som en village, og så startede der et raid, og jeg nåede ikke at optage det, så jeg beklager. Nej! Jeg var bange for at ramme ham der. Nå, jeg håber, der er et... mere det her. Joink! Jeg håber, der er sådan et af de her fortresses herovre. Jeg synes, jeg så det på mit kort, men det kan være, jeg har kigget forkert. Er det der ikke fortress-søjler? Det må næsten være et fortress. Hvor er vi henne? Og den har ikke opdateret mit kort. Nu har jeg så opdateret mit kort. Det er rigtig irriterende. Jeg ved ikke hvorfor. Vertical chunk. Nå, det kan være, at jeg har været længere nede eller højere op, da jeg så det. Det kan godt være, at det er derfor. Det tror jeg, den gør noget i den retning. Jeg har opgraderet den her. Jeg har fået experience boost 3 og mending på den, fordi en af mine villages havde pludselig en mending bog. Jeg tror, de står og cykler igennem de forskellige ting, de kan få, hvis ikke du har traded med dem. Og så gik han og snakkede med ham. Ja, det er et fortress. Og så havde han en mending, så skyndte jeg mig at købe en for at låse ham. Hov, hvad? Hvor? Jeg hører dig. Derovre. Jeg tror ikke, vi kan få ham. 3. Okay. Ja. Jeg skal over og se, om der var nogle gas til os. Jeg mangler gas til os. Hvor døde han hen? Hallo? Tag den her i hånden. Det er ikke sikkert, at han droppede. Jeg så ikke lige, hvor han døde henne. Men vi skal op og se, om der er noget godt op i det her fortress heroppe. Det er rigtig fedt, jeg har den her reusable ender pearl nu. Så vi kan lade være med at ramme som ved Pigman og gøre dem alle sammen sure. Okay, hvordan kommer vi herop? Der er i hvert fald noget herop. Og først vil jeg godt sige tak til jer alle sammen i den meget positive respons, jeg har fået for at starte den her serie her. Det er rigtig dejligt at være i gang igen og se, at nogle af jer begynder at komme tilbage. Der er nogen, der troede, kanalen var død og sådan noget. Det forstår jeg godt. Jeg holdt en lang pause der på 7 måneder. Men som jeg sagde i den første video, så var der sket nogle ting. Og det er også ligegyldigt. Jeg er her nu, og vi hygger os. Og det er dejligt, I gider at se med. Hvordan kommer vi op i det her fortress? Hallo? Jeg ved godt, det er mørkt. Men ja, måske her igennem. Okay, hvis jeg nu rammer den væg, der er deroppe, så falder jeg måske ned på fortresset. Godt. Okay. Lad os lige tage den der væg og tage den der tilbage. Jeg kan ikke lige have den i hånden. Så hver gang du spiser, så skyder du en pil afsted. Jeg skal se, om jeg kan finde noget Nether Ward, som sagt. Der er en af de her gutter. Jeg så lige F3B til, så kan I også nemmere se. Jeg ved godt, det er, som sagt, der er mørkt hernede. Og jeg skal nok lade være med at bruge lang tid. Jeg klipper bare ud. Jeg vil bare lige hurtigt tage jer med, fordi nu så jeg nemlig det her fortress. Jeg har lidt andet igennem flere gange, for at se om jeg kan finde noget Nether Ward uden held. Kom herned, ven. Så nu hvor jeg har mending på det her svær her, så bliver det ved med at være repareret, hver gang jeg slår med det. Og jeg har også puttet mending på min hakke her. Så når jeg speedminer for eksempel nede ved mit beacon, så bliver den ved med at være repareret hele tiden. Det er ret fedt.
Nå, jeg tror, jeg vil løbe rundt og se, hvad jeg kan finde. Og hvis der er noget interessant hernede, så skal jeg nok bringe jer med tilbage. Så vi ses lige med. Der er i hvert fald en blaze spawner deroppe. Men der er også lava, så jeg kan ikke bare løbe op til den. Jeg vil huske på noget farligt her. Jeg skal nogle blokke. Se om vi kan enderpearl op. Og så samle den op uden, før der sker noget. Yes, vi fik den. Dejligt. Lava over det hele. Det er så farligt. Okay, hvor er... det der, det synes man, at man kan komme ind i Nether Fortress'et herover. Lad os prøve at se. Ja, okay, der er en blaze dernede. Det er et godt tegn. Det betyder, det er indenfor. Der var ikke noget indenfor overhovedet i det andet... i det andet fortress. Kom her hen, men. Au! Og der er en mere der. Også bare, det kan også nogle gange være... Ja, sådan. En er nok. Fedt. Okay, jeg sætter en fakkel for at vise, at jeg har været her. Sådan. Så fik vi Nether Ward. Det var dejligt. Så vil jeg lede videre. Der er en mere her. Lad os simpelthen gøre det samme igen. Ej, han nåede sporen. Det gør ikke noget, så kan vi få et par blaze rods. Sådan. Haha! Så har vi to mere af dem her. Sådan. Super. Endelig. Ja. Yeah. Der var langt hjem. Jeg fandt ikke noget mere Nether Ward dernede, end det vi allerede havde. Kom over de der. Jeg kan aldrig klaste over dem her. Nej, se, jeg ender altid heroppe. Hey. Okay. Jo, forresten, herovre, jeg kan lige vise jer, mens vi er her. Jeg har lavet en stor mark herovre. Hvor jeg bare har plantet hvede. Jeg kan godt lide, når du har sådan en stor mark, sådan en stor hvedeområde, det ser fedt ud. Og et trick her, det er, at nu hvor du kan waterlock blokke, så hernede, det her, det er en vandblok, der er her, og så bare sætte en half slab på toppen, så kan du gå hen over den, og stadigvæk hydrate alle dine planter. Så det er meget smart. Og jeg havde alle de der seeds fra den der farm, jeg havde derovre, den har jeg tømt mange gange. Jeg blev ved med at gemme seeds, fordi jeg vidste, at jeg ville gøre det der med en stor mark på et tidspunkt. Så kunne lave en kæmpe kofarm. Men endelig hjemme, F3B, slår det der fra nu. Pyha. Lad os se, hvad vi endte med. Lad os se, jeg kan komme af med dem her. Boop. Nej. Sådan der. Og soul sand har det her der. Og lad os lige se. Hvad er det der? Nether brick, det tror jeg, jeg har. Men jeg har fået en masse af det her. Prøv lige at se. Det er fedt. Snart 5.000. Det går så hurtigt, når du har en god hacker, og du kan vein mine det hele på en gang. Det er virkelig fedt. Og hvad var det andet? Nej, jeg tror ikke, det ville. Glowstone. Har vi det? Det har vi der. Sådan. Så har vi tre mere af de her spawners med blaze. Jeg fandt en mere, jeg optog det ikke, fordi jeg havde vist jer to, og I har set det før. Så lad os tage dem ud og putte ind i den her blaze her. Så har vi fem blaze spawners, så må vi lave en vild blaze farm på et tidspunkt. Jeg kan ikke putte dem her ind, fordi når de rører ved vand, som der er dernede på bunden, så tager de skade og dør, og de dropper ikke noget. Så det er derfor, jeg ikke kan putte et blaze ind i den her farm. Hernede vil jeg lige vise jer, at ham her, det var en første, jeg hentede med læder. Men ham her, han sælger mending books nu for 26 emeralds. Og ham her, han sælger ikke noget godt. Jeg vil se, om han åbnede op for måske på et tidspunkt få en bog, men det gjorde han ikke. Okay. Jeg tror ikke, der er andet, for nu vil vi lige droppe det her. Og lad os se, hvordan herinde i vi skulle tage ud. Der er nogle ghast tears, det er fedt. Jeg fik også nogle flere af de der Wither Skeleton Skulls, det var også godt. Det der. Så lad os prøve at tage noget soul. Hallo, sådan, okay. Bare tage tre. Og vi skal også prøve at lave den der Torturino. Den har jeg slet ikke fået prøvet endnu. Ja, som sagt, så ved jeg, at den var voldsomt overpowered en gang. Men det ved jeg ikke, om den er længere. Vi kan lige stille det her op. Sådan. Boop. Vox. Lad os prøve at lave en Torturino. A Torturino. Den er lige her. Så skal vi lave dem her. Dem skal vi lave. Vi laver bare nogle stykker. Sådan. Boop. Og hvordan fungerer den? Skal jeg bare have den i hånden, eller hvordan? Skal jeg sætte den?
Jeg ved ikke, hvordan den fungerer. Jeg kan ikke huske det. Speed. Nå. 400% inden for 3 blokke. Lad os prøve det. Y-range 1. Den kan jeg ikke sætte op. Men hvis jeg sætter den her ned til 3-1. Nej, okay. Så jeg sætter den helt op. Og så prøver jeg at sætte den her måske. Har den husket det? Nej, det har den ikke. X og Z. Lad os bare tage 3. Sådan. Y. Det er op og ned. X og Z, det burde være der, han er. Hallo? Jeg synes ikke rigtig, den gør noget. Vi kan prøve at opgradere den. Fordi man kunne lave en bedre udgave af den. Lad os prøve at se. Hvor mange skal vi bruge for at lave en compressed? Skal vi bruge 9? Det vil sige, at vi skal bruge 4 gange 7. Hvor er... Vi skal bruge de der... Jeg sidder lige og tænker. Det kan godt være svært. Så nok bruge 30 af dem her cirka. Jeg tror det er 28, men nu laver vi bare nogle ekstra. Sådan. Og så kan vi gøre sådan. 8 og 9. Compressed. Nej, ikke der. Den kunne ikke gøre Y-reaktionen. Der. Okay, speed 3600. Okay. Oh. 3600 burde vælte op af jorden. Lad os prøve at gå over til wheat farmen i stedet for. Jeg vil lige sove. Så lad os prøve at tjekke, om den dur derovre. Som I kan se, så har jeg sat min maskine op. Og så har jeg gjort sådan, så det, jeg putter her en åre, det bliver puttet ind i den her, hvor det, og jeg har opgraderet den her til 5 i stedet for 3. Så bliver det lavet om til pulver og fordoblet herover og smeltet, og så ender det her op i. Så det samme som sidste gang, bare lidt mere. Lad os prøve at teste den herover. Det kan være, det er bedre på wheat. Hey, jeg ser dig derovre. Skal ikke ødelægge min dag. Okay, sæt den her. Konfigurer den til 3600, og så 7 gange... Nej, der er ingen grund til at gå mere end en op. 9 gange 9. Okay. Hvad er det der? Normal. Inverted. Ignored. Redstone ignored. Okay. Kan jeg så bare stå her og høste hele dagen, og så vokser det vanvittigt hurtigt, eller hvad? Det ser sådan ud. Ja, okay. Ikke fordi jeg vil bruge den. Jeg vil bare teste den. Sådan. Og så skal vi have en almindelig fakkel der. Sådan, okay. Jeg skal lige tage alle de her ting med. Godt, så fik vi testet den. Der er noget andet, jeg godt vil lave. Jeg skal lige prøve at løbe ind. Der er nemlig noget armor, der er bedre end diamant. Og der er også nogle tools, der er bedre end diamant tools. Så det tænker jeg, vi kunne lige prøve at kigge på. Up, sådan. Bare putte den her ind i der i. Sådan. Og så smid det her ind for nu. Der er noget, der hedder... Hvad var det nu? Jeg kan ikke... Breast. Hvorfor? Hvad er det, breast? Nå, det er chestplate. Død. Jeg har ikke spillet Minecraft for lang tid. Så hvis I kigger her på Diamond Chestplate, der har du armor 2 toughness og plus 8 armor. Men prøv at se den her. 24 armor i stedet for 8. Det er 3 gange så godt. Den her, den er også god. Det er Emerald, der laver det hele ud af Emerald. Men den her, der skal vi lave de her Crystallized Obsidian. Og det er Obsidian Chorus Fruit. Vi kan ikke gøre det, før vi har været i andet. Skal vi prøve at tage i andet? Jeg vil i hvert fald vise jer noget, jeg har lavet i det andet. Andet portal der. Sådan. Wee. Kom herover. Jeg skal også have lavet en bro over her på et tidspunkt. Men jeg har lavet sådan en lille midlertidig farm, eller hvad man skal sige. Jeg skal lige have nogle blokke med.
Sådan. Ellers tror jeg ikke, vi kan komme herop. Så skal vi lande op på den her op. Sådan. Og... okay, så her nedenunder har jeg de her plader, som når monsteren træder på dem, så tager de skade. Og nedenunder den her barrel her, der har jeg en af de der vacuum hoppers, der suger. Jeg kan faktisk se, den har suget de her endstone op. Og så kan jeg bare stå heroppe og kigge på de her gutter. Og så kommer de over til mig, jeg skal ikke engang gøre noget. Nu kommer de til at larme lidt. Og så forsøger de at komme til mig, og så vader de på de her plader nedenunder. Og så er deres dejlige enderpearls, de rører herinde i. Så det er en meget simpel måde at lave en enderman farm på. Så bygger nok en bedre ind op i himlen på et tidspunkt. Men jeg vil bare lige vise jer det her. Så nu har jeg masser af enderpearls. Hvordan kommer vi ud herfra? Det kan være, at vi skal... nu er jeg her faktisk. Hvor er den der? Vi fik åbnet en. Jeg synes, jeg så den. Kiggede der på ham, det ved jeg ikke. Vi skulle have fået en af de der portaler. Derude. What? Det var da et lidt ondt sted at lave den. Lad os prøve at se. Hvis I nu veinminer noget af det andet her. Hvad sker der så? Okay, vi fik to stakke. Den kan ikke veinmine mere end to stakke. Og den her... den mistede næsten ikke noget durability. Hvordan kommer vi derop? Det var da lidt det her, hva'? Måske her... så vi lige kan få ham her til at flytte sig. Du, tall dark stranger, flyt dig lige lidt, ven. Okay. Så prøver jeg at hente nogle af de der chorus roots, fordi vi burde jo kunne... hej. Kan vi ikke putte noget lys op, så de ikke spawner herop? Sådan. Åh nej, kiggede jeg nu på en? Jeg troede lige, jeg kiggede på en. Så skal jeg simpelthen ud over void. Prøv at se, der er noget, der hedder en void... crystal. Der skal jeg bruge... det der har jeg. Dem her har jeg. Og så skal jeg bruge nether ward. Det kan være, jeg skal lave den først, fordi den forhindrer dig i at falde ned i void og dø. Så jeg tror, jeg vil tage hjem og lave den. Det var ikke det, jeg ville. Så tror jeg, vi smutter lige hjem, og så se, om jeg kan lave den. Så må jeg tvinge de der nether ward til at vokse. Hvor var det, vi satte det hen? Det var heroppe. Og den der voksen, den var blevet voksen. Tre mere, okay. Jeg sætter lige ud ved den her lidt, og så vil jeg se, om jeg kan få Torturino til at virke, så jeg kan få noget nether water, vi kan lave de der crystals. Der er nogle andre crystals også fra, eller de her charms hedder de. Der er de her forskellige charms. Der er den der void charm, som redder dig, hvis du falder i void. Antidote, så du ikke bliver poisonet i små edderkopper og heksene. Fire fra lava og ild for f.eks. blaze balls. Og så wither, så du bliver wither, når du slår som ham. Og så kan du kombinere dem alle sammen. Og så kan du få sådan en super duper charm. Så det kan godt være, at vi skal prøve at se, om vi kan lave den. Men jeg arbejder lige lidt på at få noget nederbrudt. Okay, det går pænt hurtigt med den her. Og se, jeg er bare... sådan. Jeg har bare lige udvidet den her op lidt. Så jeg tror ikke, vi skal ikke bruge den hele tiden. Den er lidt for overpowered næsten, den, ikke? Sådan. Lys, så der ikke spawner noget her. Men nu har vi lidt nederbrudt. Prøv at se, om vi kan lave nogle af de her charms her. Det der kan vi godt putte derind i. Og solsand skal vi ikke bruge, og den der skal tilbage i min taske. Så lad os se, om vi kan starte med at lave den her. Hvad mangler vi? Vi mangler de her. Og der mangler vi det hele. Hvad er det, vi mangler? Vi mangler magma cream og det der. Jeg ved ikke, hvor mange. Jeg tror, vi skal bruge en del af dem her. 16, så havde vi ikke flere. Så skulle vi bruge dem her. Der skal vi bruge blaze rod. Jeg bliver nødt til at lave en blaze farm på et tidspunkt. Det her, det duer ikke. Så skal vi ved dem der. Sådan. Kan vi så gøre det her nu? Nej, vi mangler stadigvæk at lave dem rent faktisk. Godt klaret, Alex. Hvad er det andet der? Det er jo bone blocks, ikke? Jo, dem kan vi i hvert fald lave en stak af. Nej, vi skal først bruge bones. Sådan. Roots. Og så kan vi bruge den her bone block. Hallo. Sådan. Aha, 46 af dem. Smid dem ind i systemet. Og jeg har stadigvæk ikke lavet dem. Det går godt for mit hold. Hvor
mange skal vi bruge? Nu laver vi 12. Jeg ved ikke, hvor mange vi skal bruge. Vi skal i hvert fald bruge den der. Så kan vi ikke falde i void. Og den her, der skal vi bruge det samme. Hvad er det? Det er Block of Iron. Det har vi også. Okay. Og Fire Charm. Der skal vi bruge Blaze Rods. Der har vi lige nok det nok tilbage. Og Wither Roses. Det har jeg ikke. Der skal jeg få en Wither Boss til at slå monster ihjel. Det kunne vi måske faktisk godt. Fordi jeg har jo de der skull. De her. Så hvis vi nu sætter ham op et eller andet sted. Ikke heroppe, selvfølgelig. Og så jeg tager... Se, jeg har de her net her. Der kunne jeg måske... Hvor mange var det, vi skulle bruge? Skulle bruge 4? Hvis jeg nu sætter dem her ind i rummet herinde ved siden af. Herinde. Her har vi nogle blokke. Vi kan bruge 3, hvis der er. Okay. Sådan. Og så kan vi putte dem her herind. Det er... hvad hedder de? Det er villagers, der ikke har nogen profession, dem her. Så jeg kan lave dem til, hvad jeg vil. Men jeg skal lige bruge de her net her. Sådan. Og så kan vi nemlig få ham til at, altså, hvad hedder han, Witherbossen, få ham til at nakke nogle monster, eller nogle ting for os. Der er nogen, der laver farme ved det, hvor de for eksempel får ham til at spawne i nærheden af en farm, de har lavet, for eksempel en, hvad hedder sådan en, de der guldfarme, hvor, hvad hedder Zombie Pigman, bliver med at falde ned foran ham, og så dør monsterne af de der Wither-kugler, han skyder afsted. Så, men jeg tænker, vi henter bare lige nogen herover. Boop. Sådan, og så derover. Perfekt. Næsten. Sådan. Så kan vi nemlig lige tage nogle af dem her. 1, 2, 3. Vi skulle bruge 4, som heller til 6, men det er ikke sikkert, at det bliver så nemt, som jeg håber det her. Men vi kan ikke gøre andet end at prøve. Nu der kører jeg dem alle sammen. Godt, lad os komme væk herfra, de larmer. Okay, tilbage til hulen. Og alle kører. For øvrigt, når mine maskiner kører, så har jeg ikke nok strøm, selv med 5 af de der vindmøller. Så jeg skal lave noget bedre strøm. Jeg ved ikke, om der er nogen, jeg har nogle forslag. Soul. Vi skal have noget soul sand med. Sådan. Den der skal derop. Vi kan prøve at beholde de her på. Og så tage ned igen. Lad os prøve at tage ned i nærheden af den her farm hernede. Slimefarmen. Der er nogen, der er spawnet. Det er der ikke. Jeg har lavet en gang her et eller andet sted. Herover. Jeg har også været i gang med at speedmine hernede for at teste, da jeg fik experience 3 på den. Den får virkelig hurtig XP. Så tænker vi kan bare bruge den her gang her. Og så spawne ham hernede for enden. Det her, det ser fint ud. Og så håbe, at han bliver her i nærheden. Sådan. Så kan vi sætte ham her. Vi kan prøve at bruge det her trick her. Det er ikke så tit, det gør det, hvor vi lægger ham ned, når vi spawner ham. Så skal man ikke hoppe for at placere dem her. Og så skal vi løbe baglæns og sætte køerne. Jeg ved ikke, om køerne er, om der er nok plads. Så jeg gør lige den her 2x2 bred. Fordi så ved jeg i hvert fald, at der er plads til køerne. Okay. Jeg lader til, at der er nogle fejl, de bare aldrig nogensinde kommer af med i Minecraft. De der ghost blocks lader til at være en af dem. Hvor du miner så hurtigt, at klienten kan ikke følge med til at nå at fjerne dem. Så lad os prøve at se her. Boop, boop, boop. Så skal vi have dem her. Det er ikke nok. Han er gået ned i et hul, så han kan... Okay, vi skal have nogle flere af dem herud. Ah, min taske er fulde. Lad os lige løbe lidt væk. Og være lidt tøsagtige. Sådan. Så. Vi skal bruge 2 mere. Vi skal lige af med alt det her. Det gik ikke så godt for mit hold. Jeg kluder lidt i det der. Væk. 2 af dem der. De der, de tomme. Tomt. Tomt. Cow. Kom her.
Det kan være, der er en rose mere herinde. Det ved jeg ikke. Det var der. Fedt. Okay. Sådan. Jeg ved ikke, hvor han er fløjet hen. Sådan. Yes. Fik vi dem. Det er der. Nej. Nå, giver det knap. Vi fik dem. Fedt. Nu skal du lade være med at stikke af din ting. Ej, den. Jeg kan ikke lide, at han er fri på den her måde. Hvad er det, han har fundet der? Der er en mossy cobblestone der. Hvor kommer det fra? Hvad er der en spawner der? Det er derfor, han flyver op. Au. Au. Og mit bue går snart i stykker. Kom nu herned. Jeg rykker rent faktisk baglæns i sædet der. Okay, når han får de der hvide streger, altså når vi skal begynde at slå, så burde han holde op med at flyve og komme herned. Sådan. Kom herned, ven. Jeg kan ikke lide, at han ikke er samarbejdsvillig i dag. Kom nu herned. Hvor er du henne? Hold op med at slukke lyset hele tiden. Hvad er det, du har fundet der og din spawner? Åh, nu må han heale sig selv. Au, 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 au. Jeg kan ikke bare lade ham være, fordi vi er nødt til at nakke ham. Tak, kom herned. Sådan, det er godt. Bliv der. Bliv der. Okay, det her kan vi lige. Bliv her, ven. Oh. Det var en uskøn weatherfight. Jeg beklager. Det plejer at gå bedre for mig. Jeg plejer heller ikke at skulle have kør med. Hvad er det her, han har fundet? Jeg tror, det engang var en spawner, som han nu har spist. Der kan man bare se. Lapis. Så hele er ikke så skidt, at det ikke er godt for noget. Så, der var mere af det. Hvad kan vi ellers smide? Der er right. Væk med det. Okay. Lad os løbe hjem. Løbe hjem. Det var herude et eller andet sted. Vi kan lige putte dem her ind i. Dem skal vi ikke bruge mere lige nu. Oh. Godt til det der. Hvor er de andre? Nå, de var derinde. Godt. Puha. Jeg troede, det skulle gå helt galt, det der. Hjem igen. Okay. Så kan vi lige rydde lidt op i det her. Så har vi også en af dem her. Dem skal vi nok bruge på et tidspunkt. Nå, ladder, det var for køerne, selvfølgelig. Okay. Så kan vi lave den her Wither Charm. Sådan. Kan vi så kombinere dem alle sammen nu? Hvad er det her? Grey Concrete. Det har jeg ikke. Crystallized Emerald. Hvad mangler vi her? Vi mangler Chorus Fruit. Det var det, vi skulle ud og hente. Det er rigtigt. Hvorfor kan jeg ikke Grey Concrete? Hvorfor kan jeg ikke få at vide, hvordan man laver det? Hallo? Skal det ikke bare grå og så concrete rundt om? Eller concrete, det hedder det ikke længere. Er det ikke det, der er terracotta? Er det ikke det samme? Hvordan laver man concrete? Jeg kan ikke få at vide, hvordan man laver noget af det. Jeg kan lave powder. Når det skal være, jeg skal lave Grey Concrete Powder. Og så... jeg har kun én inksack. Okay. Jamen så lad os tage... lad os tage til end. Og lad os se, om vi kan finde nogle af de der... Chorus Fruit der. Nu har jeg i hvert fald en charm, der gør, at jeg ikke falder i... I suppen. Håber jeg. Ikke i suppen. I vrøjt. Sådan. Det var herover et eller andet sted. Fik jeg nu? Nu afleverede jeg alle de der blokke. Flot, Alex. Giv mig lige nogle flere. Ej, ikke det, jeg ville. Sådan. Okay, det var lidt stressende med ham med Witherbossen der, synes jeg. Det plejer at gå bedre for mit hold. Au. Sådan.
Det kan være, vi er heldige, at jeg er lige på den anden side her. Nu skal jeg simpelthen lave en af de her herude til. Det er da ikke særlig sødt gjort, at den laver den der portal hele herude af det. Det synes jeg ikke er pænt gjort at spille. Klager til Bill Gates, det er hans skyld. Sikker på, at han har en masse med udviklingen af Minecraft at gøre. Er det ikke ham, der er Microsofts boss? Jeg tager, han er vist lige trådt ned, eller et eller andet, synes jeg, jeg læste noget om. Det kan jeg ikke helt huske. Jeg synes, at alting drukner af alle de her virusinformationer for tiden. Men god grund, det er slet ikke det. Vi er der ikke endnu. Ej, hvor et ledt sted, den har lavet den her. Jeg har ikke lyst til at teste, om den her Void Charm, den fungerer. Det har jeg virkelig ikke. Det var kun for en sikkerheds skyld, jeg ville lave den. Okay. Jeg håber ikke, jeg boostede mikrofonen her. Hvis jeg gjorde, så beklager jeg. Okay. Så op til den her. Er vi da ikke snart? Jeg skal tisse. Eller noget. Sådan. Og det var godt, vi fik to stakke der. Jeg kan ikke lide at arbejde henover, hvor et ligegyldigt, hvor mange gange jeg har gjort det. Jeg gør mange gange efterhånden. Jeg kan ikke lide det. En fejl er så dyrt. Kom nu. Ej, jeg målt forkert. Okay, jeg vil lige have en platform her, fordi hvis du kaster perlen igennem, og du misser, så skal du helst ramme blok bagved, og ikke en blok dernede på siden af et eller andet. Okay. Jeg kan ikke lide det. Sådan. Kan vi vide, om den her tæller? Det gjorde den. Okay, godt. Hvor er den henne, så jeg kan komme tilbage? Den er der. Okay. Og så skal vi... Kigger der på nogle af dem? Tror jeg, jeg gjorde. Han kommer efter mig nu. Kom så. Stå stille, så går det. Du ser det hurtigt overstået. Hvis du løber rundt sådan der, så tager det længere tid. Korsstå-irriterende. Okay, så skal vi have nogle af blomsterne. Det kan vi ikke nå på den der. Vi skal finde nogen, hvor vi kan nå blomsten. Der. Ja, den skal nemlig tage først. Og den der kan vi heller ikke nå blomsten på. Der er en blomst der. Og der. Okay. Så kan vi godt se hjem igen. Jeg ved faktisk ikke, der var en, der foreslog, at jeg satte en waystone herinde i The End. Det ved jeg faktisk ikke, om man kan. Det kan godt være, at jeg skulle teste det på et tidspunkt. Det var en god idé, men jeg har ikke prøvet det. Okay, nu har I set mig gøre det her. Så nu gør jeg lige det samme deroppe, og så ses vi, når jeg kommer hjem igen. Så er vi hjem igen. Vi skulle lave det der grey concrete haløjse, det her grey dye. Kan vi det? Ink sack. Har jeg virkelig kun én til hver af dem? Yes. Og så skulle vi have bone. Det har vi. Okay, så burde vi kunne lave den her. Hvorfor black dye bone? Nå, det er fordi, jeg skal lave det der om først. Det er så fjollet, de har lavet det der. Jeg tror, det giver god mening for nye spillere. Men også der har spillet det i 10 år, det er bare forvirrende. Okay, så skulle vi lave grey concrete. Det var... det der. Det må være det her, den her, jeg skal lave. Ja. Grey concrete powder. Charm. Grey concrete, okay. Så skal vi ud og konvertere det her til... Det kan vi gøre herude. Til almindelig concrete. Ved at gøre det bot. Ups. I kan godt se, at jeg gør det her tit. Jeg er helt vildt god til det. Der er sikkert en nemmere måde at gøre det på, end hvad jeg lige gjorde. Okay. Put den der tilbage. Rød op, når man har lavet rod. Og gå ind og se, om vi kan lave den her charm her. Det vil være en fed charm at have, så man ikke kan immun over for alting. Lad os se, om vi kan lave den nu.
Hvad mangler vi med den? Nå ja, vi skulle bruge de der. Det har jeg allerede glemt. Nå, jeg har dem her i lommen, det derfor. Sådan. Wither, Poison, Fire og Void Protection. Fedt. Ender Pearl skal vi ikke bruge lige nu. Put dem her ind. Og så var der det der, at vi skulle lave en chestplate, hedder det. Ikke en burst. Crystallized, den der. Okay, så skal vi lave nogle flere af dem der. Kan vi det nu? Hvor mange af dem kan vi lave? Hvad mangler vi nu? Nu mangler vi dem her. Og der kan vi lave. Okay, jeg tror jeg gør klar, og så laver jeg det her ind til næste gang. Fordi til hver af dem. Så hvis vi kigger her, så kan vi lave for eksempel svært her. 14,5 skade i stedet for 8, som er diamantsvær. 16,5 for svært. Og armoren, du kan også lave en mattock, der gør vild skade. Der er den der charm, vi allerede har lavet. Og så er den her freeze nearby water into ice. Det kunne være meget fedt, hvis man skal lave en isfarm. Undskyld, jeg kom til at nyse. Jeg tror, jeg vil lave det her armor, og så kan vi prøve at kigge på det næste gang. Jeg ved ikke, om det er det bedste sort, faktisk. Jeg synes, jeg så et, der var endnu federe. 14,5. 8, 4, 7. Hvad gør diamant? Det gør 7. Se, emerald gør 8. 14,5. 10. Hvad var det, der var 10? Bronze. 14. Og det er for refined obsidian. Så det er det her, der er det bedste. Ja. Kan vi lave det egentlig? Det tror jeg ikke, vi har nok til, har vi? Det kan vi godt. Nu har jeg godt nok lige ved at lade mit Excalibur her. Det er rigtig fedt. 10 attack damage. Tænk, hvor fedt det der det kunne være. Ja, men det må vi kigge på næste gang, fordi videoen er allerede blevet alt for lang. Det beklager jeg. Men tusind tak, fordi du så med. Håber, du kunne lide videoen. Og så ses vi næste gang. Pas rigtig godt på dig selv. Hej hej.